Vi mener jo, at vi bidrager, fordi vi nu er en god samarbejdspartner med Challenge Danmark. Og det gør vi jo på den måde, at vi er behjælpelige med skiltning, afmærkning, kontakten til de forskellige foreninger, alt hvad der skal bruges af frivillige. Og så har vi selvfølgelig også en sponsoraftale med dem. De arrangementer er med til at markedsføre Billund Kommune. Og vi vil jo godt være kendt udenom, vi vil også godt være kendt for, at vi kan andet end lige Legoland og Lalandia og Lego, hvad der nu er her i kommunen. Men det betyder utrolig meget for os, at man kender os. Og på den måde bidrager det jo også til vores bosætningsstrategi. Vi håber jo på, at jo mere kendt vi er, jo mere interessant bliver det også for nogen at flytte til. Vi har jo sådan set lavet den aftale med Challenge, at hvis alt det forløber, som de gerne vil have det, og vi gerne vil have det, så har vi jo aftalt, at det skal køre over de næste 3 år. Så der er 2 arrangementer mere, og som det tyder på nu, så er det jo yderst professionelle folk, vi har med at gøre. Og det gør jo så også, at vi tror fuldt og fast på, at de lever op til de standarder og forventninger, som vi nu har. Så jeg tror da på, at vi får det 3 år i alt.